대체 바꿔서 레스키 스피드 카트 스톤들 세영 대체 거스 나도 싫어 근데 바스니를 부스트라는 뭐 I'm sorry, but I'm fucking with you. I'm so fucking dumb. Please come. Please fucking kill me. No, I'm not fucking dumb. Fuck! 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 Fucking noob. Ja, es bringt hier mal Geld da, ich bin. Jetzt noch Geld da. Wieso? Ja, wir benutzen Wolves. Komm. Und Swain! Oh ja, jeg er bange for at dræbe den ene. Jeg tænker, at jeg vil se, hvordan de spiller. Og så vil jeg se alle deres fejl. Men Aspen, det jeg havde tænkt mig at gøre, det var, at der er sådan noget tower, så han tower der jo meget. Ja. Ja. Okay, jeg er klar til at dræbe kaffe. Så det er så lidt her. Man går bare sådan her. Boom! Oh fuck. Er var god SS? Nå, han er low. Ja, Rex er low. Rex er low. Han er på 200... Næsten 300 HP. Rex er på 300 HP. Oh my god! Han dør! Åh, oh, fuck, jeg er god. Åh, hvad? Kom ikke bare, jeg vil dræbe ham! Jeg har ikke noget, dude. Dude, jeg er fucking ny glad. Double kill! Double kill! Ah, you have a triple kill! What? Another fucking kill! Wow, jeg missede min Cooper Rex her. Gik du kun efter Malphite? Ja, ja, ja. Hvad har Malphite skoen? Okay, det var ikke worth it, så. Eller jo, nu er han bare 3-3. Hvorfor sidder jeg og taler med mig selv igen? Fuck your niggas in the hood! Han ejer penge over den drenge! Der fucking korser du mig! Jeg kommer og redder dit liv, man! Nej, du gjorde ikke noget! Du må lige respektere mig! Bare fordi du er mad af, at jeg kom ind og faktisk kan få kills? Spørger han, have you think of like helping me? Har du set mit liv? Nej, det var ikke, hvad jeg mente, Asbjørn. Ja. I am Swain! Ja, det kunne jeg så ikke. Oh! Lidt. Men de gamle madpakke, der var A.D. Den der, hvor du ikke mener ham. Den gang, hvor jeg ikke kunne lide dog. Nej, den gang, hvor du ikke mener ham. Jeg skal sige, dengang, hvor jeg ikke spillede LoL. Nej, nej, nej. Jeg har ikke spillet LoL rigtigt i en eller anden halvår. Det er bare ikke. Okay, jeg kommer. Oh, what the fuck? I am Swain! Oh. You know what? I'm just using my... Wow. Stay positive. I can't stay positive when I don't get any kills. Wow. Ja, hvis du var noget med at redde, så er det... Du kan eddermame godt bruge noget af. Sådan lige nu. Sådan lige nu! Kom nu, Swain! I am Swain. Fuck, jeg er dårlig. Ja. Yeah. Jeg spiller ikke så godt lige nu. Nej, det har du aldrig rigtig gjort. Jeg fik slet ikke double kill. Nej, det har du faktisk heller aldrig rigtig gjort. Ah, you did! That's a motherfucker! Nah, bitch. Hvad? Asbjørn, du kunne godt lige have sagt, du dræbte ham. Det var ikke cool, som man fucking døde, ja. Den der Malphite, Albert, hold styr på! I am Swain. Jeg lige tog Kaki, what is this? Fucking gay ass porno, altså. Bart oldede, what the fuck? Ja, han oldede lige bag ved mig. Do it, Aspen. Ej, han er lige wall. Flash! Smag den, Aspen! Ja, godt lavet! Got him! Hvad er det? 4-6. Man kan fucking... Prøv at
fucking bullshit! Esben, send ward til TP her. Send ward til... Åh, der er en ward der. Okay, her er Alvar. Ja, vil jeg sende ward her? Hvor du sætter ikke det til? Oh, yeah. Oh, oh my god, jo. Deres Karthus har så mange kills, og han er så fucking bad. Ja, han er nok ikke lige så mange som mig, vel? Jeg er på vej op, og jeg kan ikke. Går ned, ikke? Går ned? Jeg er ultimate, jeg er ultimate. What a flash! What a flash! Ja, går der ikke. Går Ashburn bare ind, det der. Fuck. Nej, Ashburn! Hold det! Fucking kommer også. Ej, du skal ikke gå tilbage! Han er jo passiv! Hvad er fucking... Jeg holder. Så synes Ashburn, det står der dræber ham. Nej, jeg... Barrier. Jamen, jeg har barrier, lad være! Du har jo ikke barrier hele tiden. Jeg har barrier på tanken. Har du barrier lige på en liv af altså, hvad de bliver? Ja, fordi top tower. Ej, giv det. Fuck, han der er et virksomhed. Fuck, han er... Oh my god, de der pre-mates giver mig cancer. Samme der. Jeg går op på tanken. Kan jeg hente nogle strømper? Bare fordi man er fucking solgt, jeg vil sige, at jeg henter nogle strømper. Jeg får du rep mig igen, mand. Åh, ikke så hårdt. Men hvorfor tror du, jeg er 3-5, Asbjørn, hva'? Ikke så hårdt, vel? Drenge, jeg tænker lige over det. Åh, Timo dør. Oh my god. Oh my god. I'm swinging. Hold da, Asbjørn. Nej! Hvad er det med dig, Egil? Jeg er godt af dig, Egil. Ej, jeg kan ikke nogen blive alle drømme om for nu. Ah, nu dør han! Åh, barrier OP. Åh, jeg ville ønske, jeg havde ramt min hold på Malphite Illusion, men det kunne jeg ikke. Jeg vil gerne takke Karthus og Lucian for at give mig en plus, for at give mig en lige score. Og jeg så ikke har en minus score. Jeg vil gerne takke mit ultimate for at give mig en 18-5-score. Jeg vil gerne takke mig selv, fordi jeg er så god til den her champion for at få en 7. Jeg vil gerne takke Malphite og Rek'Sai for at gank Karthus. Nej, det er bare det, så vidt, så 7-8-7, det er også min sikkerhedskode på mit dankort, så bare lige ved det, ja. Okay. Fuck. Gå på det tower. Go. Nej! I am swing! Kom så, Asbjørn! What a kill stealer, man! Kom så, Asbjørn! Kom så, Alvar! Hvorfor tror du på Asbjørn, ikke mig? Kom så, Asbjørn! Asbjørn, Eri! Hvad laver alle damage'en? Asbjørn, Eri! What? Hvor du... Du er ikke en. Nej, men du kildstilte mig før. Jeg kan bare holde. No! Og nu, der er freelow for mig nu. Kom nu, Albert. Alt, Albert. Den sin fugl. Gør et eller andet. Oh my god. Nej, hvis jeg havde fået ham. Fuck, jeg var sådan. I am swing! Dræb dem! Godt, så er det nold! I am swing! I'm swing. Kom så. Albor, hvor fanden går du til for? Kom så, Asbjørn. Fuck det der. I'm going back. Kumbo. Asbjørn, hvis du havde kodet lige der. Oh fuck. Malphite. Oh fuck. I'm swing. Han er for meget magic musik, han er mega klam. Jeg kan faktisk ikke, om I er opdateret, men jeg kan faktisk dabbe. Og så, jeg kan prøve at kigge. Jeg prøver at kigge af. Nå, Asbjørn, for du skulle bygge 23 kills, så havde jeg aldrig forventet. Oh, what the fuck?
Hvad er det for nogle små hacks, har man her? But I'm feeling so much. Can't catch me. I'm a bird. Og så mange andre ting. Oh god, der er Teemo. Hallo, Rek'Sai kommer ind. Han kommer ind nu. Jeg kommer herover til dig, Asbjørn. Jeg kommer ud for landet. Jeg kan godt lide sandet. Tag ham, Asbjørn. Get him real good. Jeg er ikke hurtig nok. Bare rolig, Aki. Jeg har din ryg. Ræb ham! Yes! Det tror du, jeg laver. Kom så, Asbjørn. Hjælp mig! Du får en carry carry. Du er faktisk ret dårlig. Det er faktisk ret dårlig. Jeg skal have det fra 12 kill. Jeg er fint af. I am Swain. Yes! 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 Hvad er hun? Jeg skal tage en. Jeg har faktisk også. Ja. Hvad fanden? Altså, så får du bare ondt. Hvorfor går I hele tiden på mig? Fordi du er nok squishy at spørge for at lande en time. I går hele tiden på mig. Ej, du går bare ikke med, når vi alle sammen går. Hvad snakker du om? Konstant! Hele gamet har de der tre. I am tre primates har fucking været for mig konstant hele tiden. Jo, fordi han gør, tanker i team faktisk. Nu du står bare bag ved at gøre sådan her. Nu du bare, bare sidder og spammer sådan her. Nej, jeg sidder i og så bruger vi D. Og så gør jeg også min det der faktisk fiddle skitser. Det er da også lidt nok. Du fik S. Jeg fik plus B. Stop nu en! Okay, okay, jeg skal lige åbne. Jeg kan åbne en chest nu. Jeg fik A. Åbner en chest, dreng. Skal jeg skærme til? Hallo, bare rolig, dreng. Fucking Cartus Jungle is busted, altså.